Hej 3F, det er godt at se jer. I dag skal vi snakke lidt om trivsel i klassen. Trivsel i 3F, hvor det viser sig, at der er nogle udfordringer. Synes ikke rigtig motiveret for det. Kommer til tiden, er her for ikke at få fravær, aldrig laver lektier. Altså det genkender jeg slet ikke. Jeg kommer altid til første modul, jeg har altid lavet mine lektier, jeg rækker hånden op og er engageret i timen, og jeg elsker samfundsfag. Jeg kan slet ikke genkende det, du kommer med her. Jeg har faktisk talt med alle jeres lærere om det, altså alle dem, der har jer. Og de er meget enige med mig i, at det virker til, at der er sådan en træthed. Altså I er slet ikke interesseret i at være i skole. Der er sådan lidt en adfærd i klassen. Too cool for school, kind of adfærd. What? Ja, det kommer. Ja. Tre F'er, no effort, yeah. Kalder os Christian, den måde vi sætter flammer til den lunde. Når vi springer karakterskatter, du ved vi ikke kan dumpe. Men øl og hygge med torsdag-sol for F'er til at sumpe. Historie fredag morgen, tror sgu ikke at vi kan nå det. Som fag, Sigmund, den må vi bagmanden. Christine rækker mig en hopper dans på bagkanten. Vi letter, i Jumbo Jette kan ikke måle afstanden. Stiletter og jakkesæt 3F, de high fashion. Ikke rocket science, der skal ikke regnes på Artemis. Der er ikke brug for musik på F for 3F, de rammer gis. Vi fremtidens faglige fornem, vi fucking fantastisk. OG's, 3 år, sang den af, kendis. 3F'er, no effort. Fremtidens faglige fornem, vi ved hvordan vi ender. Tag med mig, vi letter. Vi forlader sanken i Mercedes og designer. 3F'er, no effort. Fremtidens faglige fornem, vi ved hvordan vi ender. Tag med mig, vi letter. Vi forlader sanken i Mercedes og designer. Vi måtte ikke have fokus på alkohol, og sådan er det bare. En rap-sang, hvordan vi rammer torsdagsbar, fredagsbar, lørdagsbar, måske søndagsbar. Fuck systemet, Nasser Carter bevarer dig. Når 3F stopper, så begynder I at blinde. Sender tredje det ud af lokalet, som Saddam Hussein. I er med på aim, men I kan stadig ikke regne ud lige så grøn. Drive-by på line. Siger jeg ikke nok i team, Christian han er skuffet karakteren. Den gik helt ned kvote 2, det er hoppet. Har aldrig givet så lave karakterer. Halvdelen er dumpet, adskillige uddannelsesmuligheder og blev lukket. Slukket, så standpunktet det blev 2 cifre. Beholder stadig håbet om at blive statsminister. F står på første plads i forholdsregisteret. Jeg er på alle mulige måder uenig. 3F er overraskende intelligente. Overraskende. Ja man, F for din højtaler med fuld bas. Fjolser, F overtager. Den er gået ud til børn på guitar. Alle dem der ingen fremtid har. Dem der ikke kan komme til tiden og holder lidt for meget frikvarter. Modsat jer er vi intelligent i et socialt eksperiment. Sammenligner os med semifysik og ikke præsident. Intelligent ender ikke kun som dirigent. F står på flash mob, hvis jeg er cement. Eller ikke Boogie Woogie. Musik på A, som er langt mere optimal. Drømmer om turné, men ender kun regional. Musik på A, sand mirakel, I kan blive student. Tag en klasse om, eller blive vores assistent. Ja, 3F vil gerne klage over det. Der lugter af fisk på gangene. Hvad tænker jeg, vi skal gøre med det? Jeg vil... Revolution! Sankt Anna, så vis os lidt respekt. Machiavelli måden, elevrådet er deep state. Vægten skrive fængslet, MGP han går fallit. Kævle er på skemaet, vi drikker alt for lidt. Nu er vi ministre i en drømmestat, og pøbelvældet det er væk. 3F diktatur. Nu er det 3F's tur. F for fællesskabet, vi er et parti. Totalitær er styre, det er aristokrati. Forhandler ikke med masse subjekt, F er rent sublim. Hvis I ikke følger med os, bliver I sat til disciplin. For vi er overlegn på charmekløk, så syng nu med på næste stykke. 3F tyranni, 3F dynasti.
Ja, og det var ordet.